Max Jessens Boligunivers. Ilva og Max Design i Terndrup sponsorer HIK. Jesper Bøge, til sidst i kampen mod Sønderjyske, der smider du et indlæg ind i panden af Simon Jakobsen, og vi får dermed et sent point med videre. Hvilket boost giver sådan et point i forhold til de fremtidige kampe? Det giver selvfølgelig et kæmpe boost. Kæmpe forskel på, at vi havde tabt den kamp. Om som det udformede sig, at vi fik et point med. Det betød virkelig meget, og vi fejrede det næsten også, som om vi havde fået 3 point. Ikke? Sådan er det jo, når man scorer så sent i kampen. Så det var dejligt, og forhåbentlig kan vi se det lørdag også, at det har givet os et kæmpe boost. Og man ved jo aldrig, sådan en point der så sent, det kan vise sig at blive rigtig vigtigt til sidst i den her sæson. Og vi går nu ind i gruppespillet her med 4 point i de sidste 2 kampe. Hvordan er stemningen ud for de afgørende kampe, vi skal til at spille? Stemningen er rigtig god. Det er en fin stime, vi lige har sat sammen. Først en sejr ude mod Randers. Gav et kæmpe boost. Det var længe siden, vi havde vundet, så det var virkelig fedt at få en sejr der. Og så score så sent mod Lyngby. Det styrker bare det endnu mere frem mod kampen på lørdag, og der er super stemning i truppen, og vi glæder os helt vildt til at få skudt den her pulje i gang. Og kampen på lørdag mod AC Horsens, der som regel er en hård fysisk kamp. Hvad skal vi være forberedt på mod Horsens? Det er jo ikke nogen hemmelighed, at Horsens det er et fysisk hold, som lukrerer meget på dueller og dødbolde, men jeg synes også, at de spiller noget fint fodbold indimellem, som man også skal være opmærksom på. Det er et godt hold, som vi skal have respekt for. De har fået 3 sindssyge sejre her på det sidste, så det bliver ikke nogen nem opgave. Så hvad skal lykkes for, at vi får 3 point med for den kamp? Der skal lykkes mange ting. Vi skal vise, at vi har fysisk overskud. I hvert fald nu har de også haft en midtugekamp, så det kan være, at de er lidt trætte i benene. Så handler det mere om at være tålmodig, altså stå distancen 90 minutter, fordi ligesom lige pludselig så ligger der en chance og venter. Og dem skal vi så være klar på at sparke ind. Ellers så tror jeg, at det bliver en god kamp. Altså, vi skal ud over stepperne, og vi skal ud og jagte de 3 point, så vi kan lægge yderligere afstand ned til Esbjerg. Og på lørdag må der igen være tilskuere her på DS Arena. Hvad betydning tror du det for kampen? Det bliver dejligt at se nogle tilskuere igen. Det vil være længe siden. Det er altid dejligt med lidt opbakning, når man spiller. Nu ved jeg ikke, hvor mange. Er det 500 eller sådan noget? Så de skal med at give den gas, de 500, så de kan få os løftet frem mod en sejr. Men det bliver fedt at se nogle mennesker på stadion. Det har sgu været lidt tamt, lidt træningskampsagtigt. Så jo, det skal nok blive dejligt. Tak for det, Jesper. Velkommen til det store udsalg hos Max Design. Se alle tilbudene i vores store designcenter. Se for eksempel nyhederne fra Hey, de elegante møbler fra Moto, eller det klassiske FDB-design. Udsalg lige nu hos ID-møbler Max Jessen Terndrup.